aften og velkommen til TV-avisen. I aften skal vi snakke om, hvordan de unges sprog er og hvordan det har udviklet sig. Mange skoleledere og lærere oplever, at sproget er rigtig grimt blandt eleverne, så det skal der gøres noget ved. De er nej og vender om, når de bliver bedt om noget, og de synes, folkeskolelærerne ikke er okay, siger Pia Jessen. Hun er formand for Børnehaveklassesforeningen. Nu vil vi interviewe en lærer på skolen. Hører du, at der er nogle elever, der snakker rigtig grimt på skolen? Ja, det må jeg sige. Oplever du, at der er mange elever, der snakker grimt til lærerne? Indimellem, så synes jeg også, at eller også, så kommer de til at sige noget, og så er der lige en lærer forbi, og det er bare så ikke helt meningen. Men der er altså også nogen, der også far snakker grimt til lærerne, og det er ikke særlig rart. Halse er børne- og familiepsykolog, og han er tidligere været formand for Børns Vilkår. Han er opdraget til, at alt kan diskuteres. Men han mener ikke, at børnenes adfærd kun er forældrenes problem. Sætte grænser og sige nej til de urolige børn, siger John Halse. Men det er ikke kun børnene, der snakker grimt til de voksne. Det er lige så meget lærerne, de voksne, der snakker grimt til børnene, og det kan jo sagtens smitte af på dem. Nu skal vi se nogle videoer med eksempler på børn, der snakker grimt til voksne. Hvad? Hvorfor kommer du først nu? Det skulle kraftedeme ikke blænde dig i. Prøv lige at tage dig sammen, Simon. Hvad er det for en tone? Det er min tone, og det skal du... Hvad er det? Sådan skal du bare overhovedet ikke tale til mig. Ud! Annelette, hun vælger simpelthen at gå ind op og fortolke på barndommens gade, som er et gammelt... Jamen for helvede, det svarer kraftedeme til, at Medina begynder at fortolke, at jeg er Hassan-digte. Selvom at det nok er opstillet på de her videoer, så er det jo altså også noget, der sker i virkeligheden. Det var alt for TV-avisen. Vi ses i morgen.